Hvis jeg gør det igen, så har vi det på video. Kom. Den pige, det bliver rigtig sur. Lunkefjes! Vi får slå ham med kysten. Prøv igen. Ja. Nej, det er mig, der har kamera. Det er sgu da lige meget. Lunkefjes! Skal du have med kosten? Jeg har det hele på video. Okay, jeg er klar. Vi venter lige til, at vi får fundet på noget andet, vi skal lave. Vi skal stå med hende op. Okay, men jeg starter. Du starter. Ja. Skru da ikke op. Fuck, du var lov. Skrid. Fuck. Prøv lige igen. Nej, Det. Loading on ditch. De griner. Altså, jeg kan jo åbne det. Vi skal slet ikke bange på. Hvorfor snakker de? Hvorfor griner de bare? Hvorfor prøver med røven? Det er bedre. Hvorfor stop? Fuck. Vær stille. Åbn døren og sig, at de skal være simpelthen bare være stille. Er nu stille? Det havde kosten foran, så de ikke kunne komme ind. Havde de? Det skulle det kun udefra, men ikke komme ind. De tror, vi kan komme ind, hvis de sætter kosten der. Vi er sikkert. Det er altså udefra. De fik klunker. Det er udefra, det virker. Det er udefra. Hold kæft, det går ud. Løb op ad den. Ja, du skal løbe op ad den. Sådan her. Det er som Spider-Man. Okay. Det er som Spider-Man. Au. Hvor? Så. Vi siger farvel. Nu.